Så kraftedeme med her den anden dag, så tog han fandme en tampon. Ja, det er jo. Han tog snuppet lige under kjolen der, og så tog han. Det er Kraftedeme jo utroligt, lige man ud af kan skeden finde på på sådan noget. Lige ud af skeden på ham. Ja, det er utroligt. Ja, det er fandme utroligt, at det Ja, ikke er man vil gerne have sin egen værdisager, ikke sandt? Men man kan sgu ikke bolden for at se, at nogle andre de skal tage den. Det kan ikke passe. Det synes jeg præcis. ikke. Det kan kraftedeme ikke passe. Nej. Det kan det fandme ikke. Nej. Jeg synes faktisk, at det er det rene tyveri. Ja, Fordi at vi står jo her og altså, folk de siger, at vi ikke skal bruge det til noget. Ja. Fordi at vi er jo bare mænd, men det er vi faktisk ikke. Vi er mænd, fordi at vi er mænd. Ja. Men tamponer, det er altså også en vigtig del af os, for vi bruger faktisk penge på det, Det er det. og vi skal bruge dem, når det er nødvendigt, ikke? Ja, lige præcis. Så- Men kun når det er nødvendigt. Kun når det er nødvendigt, ja. Vi står også i en meget uheldig situation. For eksempel lige før, der havde Gertrud her, der skulle hun over lige at få fjernet noget af det røde, ikke? Ja. Men hvor var tamponen? Den var lige over et forkert sted, ikke? Ja. Der var det en, der løb med. Hvor er vi så henne? Det ved vi ikke. Det ved jeg overhovedet ikke. Så er der så meget her i min arbejdsplads, ikke? Ja. Oppe i de psykisk syge der. Ja. Så skulle jeg sgu lige ud og skide, ikke? Mm. Og så tænkte jeg så på lige at skifte bændet nu, hvor jeg endelig var derude. Ja. Så lagde jeg sådan en ordentlig sekund af mig. Ja. Og så fandt jeg sgu ud af, at min bænd de blev stjålet igen, ikke? Igen. Har du også været udsat for det? Jeg har også været udsat for, at der var en gut her forleden, han løb sgu af med den. Jeg skulle lige til at stakke lige op ad den, ikke? Så skulle jeg lige til at stikke den af. Han kom fandme løbende, så tog han, og så var han bare væk. Hvad fanden er det for noget? Ja. De har ingen respekt for folk. Det kan godt være, vi ligner mænd, ikke? Men ved du hvad, det er vi ikke. Nej. Ved du hvad vi er? Vi er mænd. For ved du hvad, mænd de skal sgu også respekteres. Ja, de Og vi bløder sgu også en gang imellem. Og der skal sgu også lægges en pind i. Ja, kvinderne, de har kraftigt ikke indret på tamponer. Nej. De tror fandme, de render rundt og har nogle monopol på alle de bøsse ting der. Ja. Hvad fanden er det for noget, mand? Det er direkte tv, ikke? Okay. Og nu må vi gerne lige efterlyse det, fordi at, vi har mistet 2 tamponer her i eftermiddags, ikke? To tamponer. Ja, og det kan godt være, at vi er 2 mænd, ikke? Men vi mangler kraft det med at lukke hul på vores blod. 2 tamponer, så oversvømmer vi verden med Ja. blod og snask. Så det er din skyld, hvis det ikke er. Godt. Det er din skyld. Nå, hvor var det, vi kom fra? Ja, hvor Jo. fanden var det? Ja. Jeg havde jo købt min sidste tampon her i sidste uge, ikke? Men der fik jeg den også stjålet, fordi at, jeg var jo lige købt den, ikke? Men så kom man sgu dame med hen og tager den igen. Hvad er det for noget? Jeg synes, det er en åndssvag opførsel. Jeg synes fandme også, det er åndssvagt. Altså, det kan de fandme ikke tillade sig nogen dage, vel? Nej. Altså, det synes jeg fandme ikke. Jeg er godt nok uforskammet. Jeg burde kraften bare gå hen og så bare smække den ned i jorden. Men det gør jeg ikke, fordi at, det ved han. Det gør han nemlig ikke, fordi det er depression. Det Han brugte nemlig et år på ønskejob på Produktionshøjskolen i Aarhus. Ja. Men det hjalp ikke meget. Silkeborg. I Silkeborg, jeg var nemlig i Aarhus. Og, Der var fandme god fisse derovre. Det var. men Men der syede vi nemlig også vores egne tamponer derovre, og det brugte vi nemlig noget vat til. Ja. Men det var ikke så godt, fordi der var jo rester af sådan noget vat der, det sad sgu fast derinde. det gør Men jeg ved sgu ikke, om det stadigvæk det sidder derinde, men det håber jeg selvfølgelig ikke. Men jeg er stadigvæk meget rustet over det stjålne tampon, jeg fik stjålet sidste uge. Men hvad fanden gør jeg nu? Jeg har ikke fået noget løn nu. Det får vi først om i næste uge. Ja, Og hvad skal vi så gøre? Vi er nødt til at gå sådan her hver uge, mand. Hvad står vi så overfor? Vi står overfor endnu et blodtab, ikke? Ja. Og det går ud over jer, siger jeg. Det gør. Ja, det går fandme ud over jer. Ja.